I hear songs of coal mines, or of forests gone forever, or of city buildings sacrificed to feed the million. Imødegåelsen af klimaændringerne til en sag for erhvervslivet og en gruppe specialister, så kan føre sig frem på de bonede gulve, uden at folket inddrages. Imens giver befolkningen indtrykket af, at klimatruslen klares ved nogle småjusteringer af energiforbruget og lidt alternativ energi. Men det er løgn. Hvis vi skal bjerge verden udenom det frygtede klimakollaps, så forestår der en grundlæggende værdikamp. Ja, en kulturrevolution. Hvis regeringen ikke forsøger at handle her og nu, vil den med statsministeren få et grumt eftermæle. Statsministeren vil blive husket som den statsmand, der troede, at man kan snakke en katastrofe bort. Tak. Sol og vind, hvad kan vi lide? Ren energi. Hvad skal vi? Sol og vind, hvad kan vi lide? Ren energi. I can't hear you. Nej, jeg kan høre, jeg er udmærket. Og så skal vi sige, hvad vi ikke kan lide, selvfølgelig. Hvad kan vi ikke lide? CO2-svineri. Nu er vi i gang. Hvad kan vi ikke lide? CO2-svineri. Hvad kan vi ikke lide? Klimakatastrofe. Marathon ist der Klimaoverkill. Hvad kan vi lide? Hvad kan vi lide? Hvad kan vi lide? Vi har ikke brug for dig. Vind, kom igen. Vind er verdens bedste ven. CO2, gå din vej. Vi har ikke brug for dig. Vind, kom igen. Vind er verdens bedste ven. Ren energi. Sol og vind. Ren energi. Men vi skal gå Change the weather as much as we please. Pump our effluent into the
seas, there's no more world to live in. We filled the valleys and levelled the mounds, scorched the earth for miles around, all for the sake of a couple of pounds. There's no more world to live in. Life began in the ocean blue, it's ending here with me and you. Whales and elephants, tigers too, we've crushed their lives right down the loo. Clean the seas and we'll have the world to live in. Det er netop initiativ og personligt engagement, som jer vi har brug for i kampen for at standse klimakatastrofen. Jeg har valgt i Grønland som medlem af Folketinget for Inuit Ataqatigiit, også kaldet IA. Som politiker for IA arbejder jeg for et selvstændigt Grønland, men udover det arbejder jeg også med at finde løsninger på de mange fælles udfordringer Danmark og Grønland har. Men den største udfordring, vi står overfor, både som politikere og individer, er klimaforandringerne. Alle virksomheder, alle borgere, også dig og også mig, vi må gøre en indsats lige nu. Nord har beregnet, at Danmark skal reducere udledning af CO2 og andre drivhusgasser med 6% hvert år. Det er for, at vi skal tage vores andel af de globale reduktioner, som er nødvendige for, at jordens temperatur ikke skal stige mere end de 2 grader, som klimaforskerne siger, kloden kan tåle. Og vi skal fortsætte med år for år at reducere med 6%, indtil vi praktisk talt har ophørt med at udlede drivhusgasser. Det er også vred over, at vi skal være her i dag, fordi egentlig betyder det jo, at der stadig fra politisk hold ikke er sket noget, for at vi kan få en bæredygtig og socialt retfærdig benzinsluger, når elbiler er mulige og har været det siden 90'erne. Jeg mener, General Motors, da de afsluttede ideen om deres første elbil, EV1, sagde det meget godt: vi kan ikke tjene penge på det. De kunne simpelthen ikke lave profit på det, og så derfor så står den på brintbiler, som er 3 gange så dyre, bruger 3 gange så meget energi, og ikke er nær færdigudviklet. Men til gengæld kan jeg fortælle jer noget godt. Olie- og bilfirmaerne, de kommer til at tjene rigtig mange penge på det. Så det er de rigtig glade. Den her afgrund viser, at vi vil og vi kan mere. Og vi skal have bæredygtighed med vedvarende energi, økologi og retfærdighed. Og vi skal have politikerne, der har vist, at de ikke kan styre det. De kan ikke selv styre det. Og de uddelegerer til firmaer, hvis mål åbenlyst er profit og ikke bæredygtighed. Så lad nu være med at lade det være op til de her politikere, der har vist det. Og I skal heller ikke lade det være op til en opblæst klimakonference. Men vær med til at skabe græsrodsdemokrati og aktivisme, som de ikke kan ignorere. Mange tak, og nu skal jeg nok gå. Vi har været ude på en lille demonstration, hvor vi blandt andet blev hilst velkommen af oldtiden. Der var lurblæsere og pingviner. Vartegnet i København. København er hermed det nye klima. Kan I mærke det? Ønsker miljøet alt det bedste og en elektrisk Ferrari. Ude at kalde præsident Bush for en committed environmentalist. Og vi tænker, ja, hvis det er Bush, der skal være den store miljøforkæmper, så er der godt nok lang vej igen. Så vi kan bare se, at der kommer ikke til at ske noget, før vi kræver det. Og det skal vi kræve. Så vi vil gerne sige til politikerne, at ja, vi vil gerne spare på energien, vi vil gerne købe elsparepærer og udskifte vores køleskabe til A-mærkede køleskabe, hvis de til gengæld leverer den vedvarende energi, og hvis de nedlægger kulkraftværkerne, for vi skal ikke have kulkraftværker. Så hvis I ikke allerede har meldt jer ind i klimabevægelsen, så synes jeg, I skal gøre det. Der går folk rundt stadigvæk med gule t-shirts. Og få jeres venner til det, få jeres naboer til det, få jeres familier til det. Fordi vi skal gøre det her til Danmarks største bevægelse, fordi vi står måske overfor et af de største udfordringer, som Danmark og verden nogensinde har stået overfor.